Hej, jeg hedder Anita. Jeg er sygeplejerske, og sammen med mine dygtige kollegaer i Coloplast Care har vi lang erfaring i at vejlede omkring livet med en stomi. Vi tilbyder personlig telefonrådgivning, hvor vi rigtig gerne vil hjælpe dig med at skabe tryghed i hverdagen ved hjælp af gode rutiner. Det kunne være forebyggelse af lækage, forebyggelse af hudproblemer eller et behov for justering af produkter og tilbehør.